scenografi er med til at fortælle alt det, vi ikke behøver at sige. Hvis man skal fortælle historien om en mand, der sidder fast i en trædemølle af det borgerliggjorte Danmark, som det så ud dengang i 20'erne. Hverdags gøremål, konen, børnene, opvasken, arbejdet. Så er det en fantastisk metafor at smide ham ind i sådan et hamsterhjul, som var vores første inspiration til scenografien. Altså, jeg tænkte at blive her i nat. Rune har i sit manuskript fået rigtig mange stemningsbilleder ind i tobaksbrune redaktionsmiljøer og neonskiltene på de regnvåde gader og beværtninger og jazzmusik og åbne hele natten og til tiden med det larmende fremskridt, som BH senere beskriver. Ikke? Det har været en enorm inspiration ind i scenografien. Jeg kom jo faktisk til teateret med en idé om at bruge en drejescene, og jeg vidste godt, at det var problematisk. Der var ikke rigtig råd til den, da huset blev bygget, men med den her enorme lyst til at fortælle hærværk med en drejescene, har vi fået lov at komplettere teaterets maskineri med noget, som virkelig har været savnet. Så nu står der et stykke godt tysk højteknologi nede under os her. Så når vi går på scenen med den her opstilling, så fortæller vi det i sådan et filmisk sprog. Vi kan bedre lave lidt suspense ved at sige, jamen, mens vi kigger på det her, som egentlig er hovedhandlingen, så foregår der noget inde ved siden af, som er mindst lige så spændende, som måske leder frem til noget, der sker lige om lidt. Så vi får noget, der ligner filmens mulighed for at krydsklippe. Vi begynder at udvide vores måde at fortælle historien på, og det er jo altså det allervigtigste, fordi så bliver scenografi også en del af den kunstneriske proces at lave teater. Ikke?